I dag er den 24. november, der er lige præcis en måned til jul. Og i den weekend, vi lige har afsluttet, der har Lars og jeg været på julemarkedet. Vi er kommet så vidt, og hvad laver biavleren, og hvad laver bierne så, når vi når helt omkring 1. december? I dag der skinner solen, og så kunne vi måske lige gå en runde og se, hvordan det står til med bierne. Bierne, de sidder jo inde hele vinteren og spiser af honningen og det sukker, de har fået til at overvintre på. Og spiser, og på et tidspunkt, så har de altså brug for at komme på toilettet, så ved enhver given lejlighed, der skal de altså lige ud og tømme tarmen. Det kunne godt være måske senere i dag. Bierne skal have det varmt i løbet af vinteren, så vi har lagt sådan et gulvtæppestykke over. Hvis vi kigger her, så sidder bifamilien her og venter på, måske også lidt ligesom os, at det bliver forår. Og de sidder sådan lidt ud over hele kassen her, fordi der alligevel er lidt varme. Falder temperaturen til minusgrader, så sætter de sig rigtig, rigtig tæt i en klynge. Og det ser rigtig dejligt ud. Det er en dejlig stor familie, den her. Så den familie, vi lige kiggede til, den stod i solen. Og lad os prøve at gå over til en af de familier, der står her, hvor vi skyggen i stedet for. Og lige hilse på den. Så den står nok lidt mere koldt. Det er kun måske 5 grader i luften bag. Prøv at se, når jeg nu tager låget af her, så sidder bierne faktisk det, vi kalder vinterkløen. Så de sidder sådan tæt for at holde varmen ved hinanden. Og dem, der sidder inderst, de har mulighed for at spise lidt af det sukker og honning, som sidder inde i tavlerne. Hvis jeg går lidt tættere på, så kan jeg måske se. Jeg kan måske bedre se dem. Og så sidder dronningen inde i midten. Og så sidder de egentlig bare og venter på, at det bliver varmere på et tidspunkt. Og når det så bliver varmere, så spreder de sig ud i kassen, ligesom vi så ved den anden familie. Og på et tidspunkt i foråret, så begynder dronningen at lægge æg igen, og så går de egentlig i gang med deres cyklus og gør klar til foråret og alle blomsterne, der kommer på det tidspunkt. Og hvad med biavleren? Hvad laver han så i løbet af sådan en vinterhalvår? Ja, der er ikke så meget at få ham at lave, men en ting kunne jo være at tælle grej op og se, om der er noget, der ville være godt at have noget mere af til næste sommer. Her der har vi købt nogle nye honningspande, for vi håber på, at det bliver godt honningår næste år. Og en anden ting, som biavleren sørger for, det er at få rengjort sit materiale, vasket rammerne og vasket kasserne, så det hele er klar til næste sæson. Og så i november, der har vi også flyttet nogle bifamilier, så vi skal lige over kigge på noget, som ikke er der. Det er nemlig småfamilierne, og i løbet af sådan en sæson, så er Lars og jeg ude at hente nogle bisværme rundt i byen. Det kan godt blive til sådan 10 stykker i løbet af en sæson. Og det vi skal kigge på, der ikke er her, det er, at når vi henter sværme, eller selv har sværme, så putter vi dem ned i en småfamiliekasse, og så får de lov at stå i hullerne her i løbet af sommeren og vokser stille og roligt og vokser store. Og så laver vi nogle små familier, så jeg supplerer de store familier med, så hvis vi skulle løbe ind i og have det, der hedder vintertab, at nogle af bifamilierne dør i løbet af vinteren, så har vi nogle ekstra familier. Og hvor er de så henne? Man kan nok se, at de står sådan noget åben her til at stå på vinter, så vi har flyttet dem ned i køkkenet her, og vi skal da lige ned og se, hvordan det går med dem her, hvor solen den skinner. Og her er de så i vores køkkenhave, som er godt skærmet af et tujahegn her. Og så står de op af muren. Og står faktisk rigtig meget i læ. Og hvis vi kigger så hernede ved jorden, der er temperaturen lige præcis så høj, at bierne de lige kommer ud og lufter sig. Eller også kunne det være, at bierne lige flyver ud for at se, om der skulle være en blomst eller to. Og vi har faktisk et stykke stående her bag ved mig, som er sennep.
som står med blomst på, fordi det har været rigtig varmt efterår. Og selvom det næsten er 1. december, så er der faktisk lidt gule blomster på. Og jeg kan godt forestille mig, at de her bier i køkkenhaven, de kan finde blomsterne her. Og det man ikke sådan lige kan få med på film, det er, at sennepsblomsterne her, de dufter faktisk rigtig parfumeret og dejligt. Og så er der jo alligevel noget at gøre i Bigården her den sidste mandag i november måned. For det er jo noget lunere, end det var bare for 10 år siden, så græsset det bliver ved med at gro. Og vi skal da lige have slået græsset den sidste gang, inden at vi siger 1. december, og sæsonen må være endegyldigt over.